du klar? Okay, så Commedia dell'arte er faktisk ret spændende, fordi at den består faktisk bare af en skitseidé. Det var ikke sådan noget, som de havde brugt lang tid på at skrive et helt stykke igennem. Det var bare en skitse, de havde lavet. Vi kan se her, bare sådan lidt, ja, det tænker vi skal blive sådan her. Og så kunne de også finde på at freestyle mig op på scenen. Og deres scene, den er blevet mere og mere avanceret i løbet af årene. Men i starten var det altså bare på sådan, hvis de havde et tæppe eller et eller andet, og så brugte de tæpperne sådan til at lave sceneskift. Og så brugte de deres vogn, som de rejste rundt med, som I kan se her. Og så lavede de deres stykke på deres vogn, som de også rejste rundt med. Så de sådan boede sammen med dem, de lavede det her stykke med der. Og de tog alle deres vigtigste genstande, deres personlige ejendomme med til de her ting. Og så kom folk, og så selvfølgelig så det. Men det blev herfra, det startede meget småt, og så blev det bare lidt større, så de fik et bedre og bedre udstyr til at kunne fremføre deres scener. Når de her teaterfolk rejste rundt i de forskellige lande og sådan noget, der vil de gerne have nogle penge i hatten, når de har spillet. Og hvordan får man så de her penge indtjent? Det gør man så ved at lave et teaterstykke, der er godt, der er sjovt, der er relaterbart for dem, der ser det. Og en af de virkemidler var de her lazier, der var i teaterstykkerne. Lazierne er sådan, de betyder klovnestreger. Så der var 3 former for klovnestreger. Der var ordlazi, der var episodelazi og pantomime-lazi, som var forskellige sådan, former for komedie, som man kunne lave til at få publikum til at grine. Og ellers så var der nogle andre, sådan, det skulle være relaterbart. Så der, i forhold til nogle ting i samfundet og sådan noget på det tidspunkt. Så derfor så lavede man sådan mange ting, sådan nogle, for eksempel sådan noget trekantsdrama. Så der var en smuk kvinde som Isabella eller Columbine. Og så var der 2 andre, der gerne ville have hende. Ellers så var der måske en konflikt mellem en stor, eller en der var højt oppe i hierarkiet som Pantalone, som havde en konflikt mellem Brigella og Harlequin eller sådan noget. Ja. Og hvad det hedder, på grund af at det skulle være relaterbart og nemt at forstå og sådan noget, så snakkede man ikke sådan decideret noget sprog. Der snakkede man egentlig ret meget volapyk og noget som lød som noget andet. Så hvis de var i Italien, så ville de prøve at lytte lidt til, hvordan de lokale folk de snakkede. Prøve at få nogle måder at snakke på, som lød lidt som det. Og så ville man prøve det ligesom, så alle kunne være med og forstå, hvad der skete. Så i Commedia dell'arte var der en masse forskellige karakterer. Det der var med karaktererne var, at hvis du havde en karakter, var det kun den karakter, du spillede. Og hvis din far spillede den karakter, så var det den, du nok højst sandsynligt kom til at spille, så du voksede ind i rollerne. Udover det der hierarki over alle rollerne. Øverst har vi de 2 elskende, de 2 unge, heltene, som kan hedde Flavio og Isabelle. Navne skifter meget, det gør karaktererne og hierarkiet også, ud fra tid og periode og sted. Nogle af dem har vi Pantalone. Pantalone er meget gnerisk og grådig. Han går ned i knæ med livet, med hans køn fremme og passer på hans penge og ja, meget grådig, meget gnerisk. Sådan her har vi Columbine, som er på samme måde også ført hendes køn, altså går med hofterne, går med hendes bryst, går altså meget smirrende, meget gerne have altså opmærksomheden og kan godt finde på at gemme folk under hendes kjole eller ja, ligesom flytte med folk, men stadig ikke lade dem få for meget af hende. Så har vi Dottore. Han ved alt, han har opfundet alt. Det er det, han siger i hvert fald. Meget klog, går tænker hele tiden, en finger op og sådan, jeg har gjort det, og det var mig, der opfandt det. Ja. Under dem, der har vi faktisk Capitano. Capitano, han vil gerne prale med noget, han vil gerne prale med alt det, han har gjort, men han har ikke rigtig gjort noget. Han er meget modig, eller det siger han er. I virkeligheden så vil han gerne undgå slagsmål, så vidt muligt. Han har det her sværk rundt og svinger med og viser, jeg er stor og stærk. Så går han meget sådan tungt, meget store støvler, skal man forestille sig. Og sådan her har vi Brigella. Brigella han går, som hvis man går på æggeskaller. Og rollen var egentlig at få folk engageret i historien, men også holde dem væk fra scenen, hvis der skete noget. For eksempel, hvis nogen ville op til Columbine, så kunne han lige slå dem med sin pind og få dem væk fra scenen. På den anden side har vi Harlequino. Harlequino er meget abeagtig, meget tosset og laver en masse ballade, hopper rundt på scenen. Under alle har vi så sarnierne. Sarnierne de drejer næsen, hele tiden hovedet frem, lidt forover. Kigger som hvis du kigger med en kikkert, så meget overdrevet bevægelser. Og det gælder egentlig for alle sammen.
De var nødt til at overdrive deres bevægelser og udtryk, så alle kunne se det og forstå det. Og alle, eller ikke alle, men mange af dem, kunne også akrobatik, så de ligesom havde noget, der ville fange tilskuerne. For eksempel kom der også mange slagsmål, som tilskuerne blev helt opfanget i, for det så godt nok vildt ud. Det er noget af alle spillerne i Comodarte.